Og du keder dig lidt, så du får besøg af min mor. Mens svigermor tog flyet ved siden af, så hun er på ferie i Kina. Jeg kan ikke forarme hende, jeg kan ikke forarme hende. Jeg er oven ulykkelig og lugter af kid. Jeg kan ikke forarme hende. En aften jeg sad på min yndlingscafé, så traf jeg min store idol. Den skønne Madonna, vi ser på TV, kom hen for at låne en stol. Hun spurgte, mens jeg spiste leverpostej, er du ikke Benno fra Skovbrovej? Jeg kan ikke forarme hende, jeg kan ikke forarme hende. Jeg er oven ulykkelig og lugter af kid. Jeg kan ikke forarme hende, jeg kan ikke forarme hende. Da ugen var gået og ferien var væk, ja, så drog jeg hjemme igen. Jeg tænker dog stadig på kvinder og sprut, og solen og sandet som mænd. Så næste gang konen får kvalme, så ligger jeg under en pande. Jeg kan ikke forarme hende, jeg kan ikke forarme hende. Jeg er oven ulykkelig og lugter af kid. Jeg kan ikke forarme hende, for jeg kan ikke forarme hende. Jeg kan ikke forarme hende. Jeg er oven ulykkelig og lugter af kid. Jeg kan ikke forarme hende. Tak skal I have. Nu er der mange måder, man kan komme galt sted på.